Hej vloggen, nu skal vi ud og kigge på julelys i Vinding. Vinding, mega, mega fedt, ikke? Mega, mega fedt. Wow! Til content! Man, kom til ud i år. Den der er meget. Crazy shit. Den er større end til dig. Den er stor. Det ser faktisk smukt ud herfra. Sådan helt ærligt. Det der hus der. Wow! Det er fuck, man! Og der er rensdyr. Wow, det er crazy, drenge. Kæft, det er det crazy, man. Blok på fredag, Malte. Jeg er på vej op til Jeppe, fordi jeg har et meget vigtigt spørgsmål til ham. Det er altså fredag i dag. Det er ikke den rigtige etage. Hey, hallo. Ja, skal vi begynde? Jo, vi skal. Jo. Vi skal ikke køre jump mode. Jo. Vi skal bare i byen i dag, ikke længere. Fordi det bestemmer jeg. Du ligner en, der er klar til det. Hej, gamer. Hey. Du ligner en, der er klar til byen, det. Jeg skal i byen. Du skal i byen, det. Og nu laver det her. Det er meget forkert sagt, den der. Ham der, jeg er rimelig klar på. Godnat, gamer. Vi står op i Ville Ville Kula. Godmorgen, gamer. Hvorfor har du små kapsler salt og peber på badeværelset? Dem har. Altså, er du fucking... Prøv at åbne. Nå, er det kontaktlinser, eller? Ja. Okay. Bare go to work. PT2. Det gør noget, det her. Skal vi drikke? Hey! Magnus, du snud. Det kunne være lige. Ja, det kunne være lige. Det der, det kunne være andet. Jeg har lige. Hallo. Nej, vent lidt. Hallo. Det var det. Bare kig op på lam. Hvad er det? Top dog. Jeg giver dig. Jeg giver mig. Hvad er det, den der? Ja. Slå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hey! Du skal slå igen. Han har slået 11 anden gang. Jamen så er det jo sportsbilen. Er du med mig? Milano Brothers. Nej, vi skal bare pizza på Milano. Det er ikke så fedt. Godnat, gamer. Godmorgen. Åh ja, godmorgen. Tak for i dag. Godmorgen, men godnat. Tak for i nat. God aften. På et tidspunkt, der siger min chef så til mig. Du ligner da godt klippe en hæk. Og altså, helt ærligt. Det lignede jeg også dengang. Jeg kunne sagtens klippe en hæk. Så jeg ender med at køre rundt på sådan en havetraktor ude i den store have. Det ved jeg ikke.